Nu har vi arbejdet med visuel facilitering i jobcentret de sidste 3 år. Det var rigtig spændende. Det har det. Og jeg tror faktisk, at vores fremragende resultater kan bruges rigtig mange steder, både i social og pædagogisk arbejde. Hvad er det for nogle resultater? Jamen, altså, vi fandt ud af, at visuel facilitering er rigtig, rigtig godt til at danne overblik over et forløb. Ja, det er rigtigt. Og så gav visuel facilitering mulighed for at forstå hinandens verdener bedre. Både for borgeren og for rådgiveren. Ja. Og de visuelle planer blev faktisk husket. Og der var endda eksempler på, at de blev fulgt. Endda både af medarbejderen og af borgeren. Man kan sige, at visuel facilitering kan bruges til at skabe inddragelse. Det er rigtigt. Det er nok det allervigtigste, vi har fundet ud af. Og alle tog det bare til sig og brugte det. Nej. Slet ikke? Jo, altså, dem der var gode til at tegne eller visualisere i forvejen. Men skal man være god til at tegne for at kunne lave visuel facilitering? Det er helt uden betydning. Men det er vel til gengæld let at bruge visuel facilitering i en faglig sammenhæng. De synes vores deltagere ikke rigtigt, det var. Men hvad gør vi så? Det er et godt spørgsmål, Jesper. Man burde vise, hvordan man laver visuel facilitering i en samtale. Det er rigtigt. Og måske kunne man gøre det helt uden, at man skulle tegne noget. Og så kan man bygge tegningerne på bagefter. Det kunne man godt. Jeg prøver lige noget.